Og nu skal det dreje sig om Pernille Rosendahl. Pernille Rosendahl udgav for cirka 2 år siden sin første og eneste single. Siden da har hun søgt musikere til fast band, og det er efterhånden lykkedes. Her i efteråret kunne man i Aarhus på spørgsmål 5 høre en af de få koncerter. Folketiden og sådan noget. Ja, ja. Og vi har også, vi har det selvfølgelig også ude på søjlerne og ude på skolerne. Og... Tror du, der kommer nogle mennesker i aften? Jeg ved det sgu ikke, Pernille. Det er fordi svært, ikke også? Vi har også en gymnasiefest. Er det rigtigt? Vi må se, ikke også? Vi kan altså godt være uheldige og, ja. Og så videre. Og hvad er kvarters penge nu? Hvorfor er du ikke nervøs? Vi er for ældre i ja. Altså, når man spillede i Vega med 13 mennesker, så... Det var ligesom at lege, men når du er nervøs, så er der ikke nogen mennesker. Ja, der kun er. Nå, skal vi gå ned og give den gas nu? Og velkommen til Vordingborg. I har god plads i dag, hva'? Jeg har fået dig anbefalet af Nikolaj Foss, og han synes, at jeg lige skulle ringe og tage en snak med dig. Ved du hvad, jeg står i den situation lige nu, at jeg er lige kommet ud af en anden aftale med et pladeselskab, og står nu og vil gerne have en pladekontrakt. Ja, hvornår har du hørt det? Ja, det er godt, Mads. Så er det min hørelærer lige skal slå til og sige, den der meget syge spillede der. Det er meget fedt, den stemning der. Det er faktisk fedt. Fedt solostykke, at det kan få lov at ligge og... Nogen af ja. Lidt længere til. Jeg tænkte bare på, at jeg sad og prøvede at adde sådan en tært til det der onde to akkorder der. Det tror jeg er fint. Så du er tært, så det bliver lidt renere. Ja. Og sådan lidt... Prøv at spille. Det siger jeg det synes jeg er fedt. Ja, det synes jeg er okay.
Kan du gå tilbage der? Dun, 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 dun. Det er så fint. Det er jo også stue i virkeligheden. Kun i solen. Det er meget fedt at gøre opmærksom på det. Ja. Det er klart. Ja. Meget fedt. Sætter vi nogle flere plader, ikke, når det er sådan lidt mere glad duerstemme. Det tænker jeg også på. Yeah. Hvad er det? Tanken om at få en eller anden mand til at gå ud til pladenskaber. Hyre en eller anden mand til det, at det synes jeg er en god idé. Altså. Og jeg tror, det bliver... Jeg tror, det bliver svært at gå ud til dem selv. Det er nok noget, vi snart skal tage stilling til. Få sat nogle møder op med nogle folk og mødes med dem i næste uge allerede. Eller sådan noget. Spørgsmålet er, om jeg allerede i morgen skal ringe til de folk og sige, goddag, jeg hedder sådan og sådan og sådan, jeg ringer på vegne af mig med banen, og vi står sådan og skal sådan og sådan. Så kan jeg ringe til dem og sætte møder op, og jeg synes, vi alle sammen skal være. Ja, så, vi kan, altså, så vi kan beslutte også, hvem vi selv tror på. Tror mest på. Og vi skal have de der CD'er på en eller anden måde. Hvordan går det med dem? Jamen, altså jeg har sat Rasmus til at lave nogle. Vi har købt en lille pakke, 25. Okay. Og der er i hvert fald 10 færdige i morgen. Fedt. Okay, cool. Tænk på at lave dem sådan der, ikke? Fedt. Så bare for at lave dem. Følger de her med dem her? Bare hvis jeg har købt sådan nogle. Okay. Hvad har du til? Okay, cool. Okay, så stemmer jeg. Igen. Altså det, vi gør det egentlig også, men hvis vi prøver at sige, så den går ned igen i et helt stille vers. Så siger der anden gang, hvor kommer, så siger, the soul I've lost inside, the soul I've lost onsdag. Thank you.
finde plads. Ja. Nå. Hvor skal vi ind? Hvor skal vi begynde? Først og fremmest, så har vi startet det her bane for lige godt et år siden. Og hvad skal man sige, vi er på det punkt lige i øjeblikket, at vi har en grundstamme, som også tre, der sidder her. Og hvor vi så har haft Tim fra Disse med på Melotron og diverse. Som stadigvæk er din kæreste, ikke? Jo, ja. Og vi har en bassist, vi spiller med lige i øjeblikket, hvor det er lidt svævende, hvor han, om han er fast medlem, eller om han er en mand, man hiver ind med. Så vi har, altså, vi har noget musik med, som vi kan spille for dig, som er det nyeste, vi har lavet. Mm. Har bandet et navn? Nej. Det skal det have. Altså, det skal vi spiller under Pernilles navn. Vi har tre jobs her i 14 dage. Og der spiller vi stadig under Pernilles navn. Hvad er det for tre jobs, der er nu? Det er Vordingborg, og så er det Rust den 2. juli og Midtfyn den 4. juli. Hvor mange numre har I liggende klar nu? Vi har nok 15 numre, man vil indspille. Og vi har også meget materiale og sange. Altså. Har I på forhånd nogle præferencer til, hvad det er for en... Altså, hvad det er for et selskab, vi er med på, og hvad det er, sådan, at det, hvad er jeres forventninger til det? Altså, hvad skal man sige? Først og fremmest med hensyn til selskaber. Der er en grund til, at jeg kommer til dig. Fordi jeg har nogle billeder, selvfølgelig, af nogle selskaber, som jeg synes ikke er oplagte, og jeg har nogle, som jeg synes måske kunne være oplagte. Men det, som jeg måske ser som det mest oplagte lige nu, det er Universal. Og det er simpelthen den ene grund, at vi er ude efter et selskab, som kan føle sig dedikeret til det, og til den stil, vi spiller, og som er villig til at gå ind på de præmisser og finde de rigtige folk. Det er vores, der svarer, hvad det er. Ja, det bliver nok til at høre det. Ja. Det er simpelthen en lille frisk farve, det her. Ja. Snakkes ved i starten af næste uge. Jo. Er den ikke smuk? Ej, hvor er den smuk. Ja, det er den altså. Det er altså bare lyn. Ja, det er det. Thank you.
gerne høre, om jeg kan bestille en kage til i morgen? Okay, prøv at høre her. Den som skal have den, ikke også? Ja. Det er en det er min kæreste, som spiller på sådan et specielt instrument, der hedder en melotron. Ja. Som er sådan et virkelig meget, meget specielt keyboard, ikke? Altså, så ideen skulle lidt være, hvis man kunne få blandet det her ind i på en eller anden måde. Ja. Altså, den ser sådan her ud. Den ser sådan lidt sjov ud. Den er sådan helt hvid. Ja. Altså, bare som et motiv på den, eller ja, vil du have hele kagen til at ligne sådan et monstrum? Altså, jeg tænkte bare på, at man kunne lave den altså som den her, ikke også? Men jeg tænkte bare, det kan godt være, hvis man laver den som kage, at den så vil blive for tung. Jamen, det bliver det kan man ikke, vel? Altså, det kan du godt, men det ja, bliver ikke specielt spændende. Nej, det bliver ikke kønt at se på. Nej. Men jeg tænkte på, om man måske kunne lave en rund eller en firkant eller ja, et eller andet. Og så måske lave sådan en i lille, eller male den på, eller et eller andet. Ja, vi kan altså godt, vi kan prøve i hvert fald, altså, og så lave et eller andet, der ligner, ikke? Ja. Ja. Okay. Ham, der skal have den, han hedder Tim. Skal vi skrive noget på det? Jamen altså, måske hvis man kunne lave sådan en motiv. Ja. Jeg ved sgu ikke, om det er. Vi kan bare skrive Tim 24 år, ikke? Ja, så lave det ville være fint. Jeg skal have sådan en. Jeg er lige glad. Doink! Folk, de har lige fået sule straight i år. Hun blev vugget i søvn. Var du helt nede ved inden? 10 sekunder, så det ja. Solen de fleste steder, temperatur op til. Dermed slut på denne radioavis. P3, vi er aften 03. Popshop holder Midtfyns åbent, og i dag kigger vi på både nogle af de kendte navne og nogle af de mere ukendte. Mette Riis og Pernille Rosendahl er begge sangerinder. Mette Riis i bandet Godspeed, og Pernille Rosendahl i bandet, som simpelthen hedder Pernille Rosendahl. Begge piger er uden pladekontrakt og uden nogen CD-udgivelser bag sig. Heller ikke ude efter en pladekontrakt, medmindre den passer præcis til dem. De spiller begge to på Midtfynsfestivalen på lørdag. Der spiller de på festivalens upcoming scene lige efter hinanden. Det sætter jeg bare, hvor jeg har lyst. Hvordan kan det være, at der ikke er nogen af jer, der har en pladekontrakt endnu? Det er bare gået galt hver gang. Altså, jeg har bare ikke fundet det rigtige endnu. Altså, der er sådan flere grunde til, at det er gået galt. Altså den første gang, hvor jeg var ved at skrive under, det var med Virgin i England.
Altså, det var simpelthen så cool folk, og altså, det var i virkeligheden gode omstændigheder, men jeg var bare ikke parat til det. Altså. Så jeg sprang bare fra. Jeg kunne ligesom mærke, at det var bare sådan tog, der bare kørte 100 km i timen. Sådan noget, vi danner stjerner her, og de kommer ud i den anden ende. Så det skulle jeg ikke. Det ville være et meget naturligt skridt for mig, ligesom at jeg udgav noget næste gang. Jeg har arbejdet virkelig længe med min musik, og jeg har betalt. Jeg betaler alle mine demobånd selv, og har ligesom, altså, været virkelig vant til at skulle sætte alting op for mig selv. Og der kan jeg godt mærke, at nu står jeg et sted, hvor det ville være naturligt, at der ligesom kom nogen ind og gav det skub videre, som jeg føler, det er moden til. Hvad er det, der gør, at man prøver det gang på gang på gang på gang på gang, og sender det ene bånd ud efter det andet? Altså, jeg er virkelig ivrig for at gøre alt, hvad jeg overhovedet kan, for at komme til at leve af det. Og det er fordi, at jeg ved, at jeg kan ikke andet. Altså, der er slet ikke andet, jeg vil, og det vil slet ikke nytte noget at begynde at tænke i nogle andre retninger. Det ved jeg faktisk ikke. Vi skal begge to spille på Midtfyns Festival om ikke så længe. Hvordan bliver det, tror I? Er det en stor chance? Ja, men det tror jeg helt sikkert, det er. Er I nervøs? Nej, jeg glæder mig. Men jeg bliver nok nervøs. Hvad er der sket? Jeg kan bare ikke rumme med monitor. Fordi det ikke virker, eller hvad? Fordi der er en, der har hentet hele skabet i dag med effekter. Kan man da ikke? Ja, eller ud af til, ikke? Men altså, jeg ved bare, jeg synger bare altid med rum i min. Ja. Altså, det er det, jeg synger på. Du kan ikke lave den der med uden monitor. Altså, helt uden. Det er lige før, jeg har lyst til det. Altså, lige før, jeg har lyst til det. Har du gjort det før? Det kommer hen i det i dag, så det er simpelthen. Det er simpelthen så irriterende, så kunne jeg selv have taget noget med, altså. Og det er jeg bare så vant til at synge med, altså. Og jeg er bare forkølet i dag, altså. Det er bare lige i dag, man har brug for at have lidt, altså. Lige om lidt. Om 5 minutter, 10 minutter. Ja, det er ikke så godt. 2 minutter. Hej. Er vi klar? Ja, godt. Så går jeg ind og præsenterer. De er de fedeste og de smukkeste. De frækkeste. Det tror jeg mest af. Det er smukkeste. Ja. Ja. Åh, han er helt fra mig. Ja, han er så meget fedt tilbage. Det er jo fordi, der er så meget fedt musik, at vi skal have en ordentlig tale med alle sammen. Men det skal ikke tage noget af. Vi er klar med vores næste nummer. Det er på vores afkomming dag. Vi skal jo vise på noget, der meget vel kan gå hen og blive en stor stjerne på himlen. Vi skal have noget rock med luft under vingerne. I dag var her. Så rigtig godt imod. Pernille Rosendag! Oh,
hjem og smadre en guitar. Men altså lige meget hvad jeg gjorde, så var der bare ikke hånd igennem. Så skiftede stikket, blev den ved. Lige det på sidste borgerne gør, jeg havde så meget lyst til at tage den over hovedet. Det var så slemt. Altså. Det var tungt i røven i dag. Det var alt for, det var simpelthen så dårligt. Altså. Jeg har simpelthen, det er simpelthen for tungt. Altså. Ingen pride. Nej, der var sådan noget, alle lommerne, de var meget for langsomme. Altså. Rigtigt. Længe her kommer vi. Ja, prøv at høre, det er noget med at crewet her bag scenen. Der var så dårlig stemning, når man gik på. Jeg var sur på hele banden, altså. Jeg kom på et tidspunkt og sagde, prøv at høre, jeg har sådan trebenet stik. Nå, det var da ærgerligt. Gik han. Det er sådan noget, jeg ved ikke, om vi ikke kan lide København, eller hvad det er herovre. Der er et eller andet. Men hvad, vi kom igennem. Det er første gang, jeg slappede af, det var i sleep. Det var lidt sent. Det Jeg har aldrig haft det sådan, men lige meget hvad jeg gjorde, så knakte strenge, eller så var det Jacks, det ikke nu gav. Knakte du strenge på jazzmasteren? Jeg blev den der Ghana-ting. Jeg kunne ikke lave noget af det. Kæft, hvor er det bare uheldigt. Speedet, det svævede simpelthen for meget. Det var sgu skarpt. Det er ikke nogen koncentration. Nej. Se mange, der gik. Ja. Man er altid så nervøs, når folk begynder med at skride, og så tænker man bare. Kæft, jeg elsker at spille fortsat det. Folk bliver vinder over folk, ikke? Når man begynder at vinde folk, så er det bare sådan, yes. Det lød godt. Det lød sgu bedre end brugeren. Må vi se nogle smadrede guitarer snart på den scene? Stjernen og de danske frø. Det er meget sten. Hvad? Det er et fedt billede. Jeg bliver da kvædet fuldstændig. Super 8-agtigt. Jeg bliver da kvædet igennem. Netop for lørdag dagen, hvor store navne som Simple Minds og Scorpions holdt fortiden i et jerngreb på rockscenen, mens en række nye danske navne på bakkescenen skulle vise, om Bambi-benene kunne bære. Vi var godt nok på glatte is til over. Ja, det var den grad. Det er sgu da meget godt skrevet, det der. Ja. Blandt andet Trip Hop og Jeff Buckley. Ja. Altså, det er sådan noget, ja. Vi ligger og ruder rundt i midt imellem. Ja. Det er meget fedt. Det er endnu svært helt at løje gennemslagskraften i projektet. Det må man nok sige. Ja, det var svært. Det må ret i. Åh, hvor er den flot. Ej, jeg er jo helt i chok. Skal jeg bare sætte rundt fad der? Ja. Den er godt nok. Skal jeg bare ind under den? Ja, det tror jeg. Ej, tak skal du have. Fornemt. Den må du fryse ned. Du må ikke spise nu, altså. Ej, hvor er den fed. Elektronen skal der fejres. Ej, hvor er det godt. Velkommen til. Hej. Hej. Emil. Hej. Hej. Hallo. Velkommen til. Tak. Ja, vi skal have nogle ting på plads i dag. Eller vi skal snakke om nogle ting, synes jeg, som er afgørende for, om vi går videre, eller om vi ikke går videre. Ikke? Fordi nu har vi holdt et antal møder, og primært med Allan. Nu synes jeg ikke rigtigt, vi kan trække den længere. Altså nu skal der falde. Nu skal der noget konkret på bordet. Ikke? Mm. Vi har jo hele tiden set det, Pernille Rosendahl som en slags solo-ting. Nu kan jeg så forstå, at man har lavet et bandnavn. Er det fordi, at det er sådan, det skal være, eller er det...
altså man siger, i sin tid rundt til, at vi tog mit navn, var egentlig fordi, at vi, altså, da vi startede med at spille sammen, der eksisterede Cactus Circle og Dizzy samtidig. Så ligesom for ikke at sove nogens følelser og komme i kambolage med noget, så valgte vi bare at kalde det mit navn. Ikke? Men det har fungeret som band alle dage. Altså det, sådan det, så, hvad skal man sige, det at vi kalder det bandnavn nu, det er egentlig bare, at vi kalder det i sit rette navn, som det hele tiden har været. Jeg vil ikke godt have, at vi slukker det der. Okay. Altså det er sindssygt. Du fik virkelig lukket op for posen og blev tørt på. Altså nogle gange var det ligesom, hvor de kørte den af. Ja, det kan man jo ikke. Ja, det på et tidspunkt, der gik der et kvarter, så gik man sådan et kvarter, hvor det kørte rundt i ring og i ring og i ring, og det kan man ikke. Det må man ikke, og det vil de ikke. Så altså, det er bare, de kan sidde og altså, sige det til alle bane, så skal man føle sig. Ja, ja. Også fedt det der, du sagde, vi bliver nødt til at føle os som verdens bedste. Altså det der kan vi jo bruge sådan noget. Det sådan, mener jeg også, det er. Altså, jeg er træt i hovedet af at sidde og høre på sådan dårlige forudsætninger, og så bare tænker, at vi går hjem og lægger os, så sker vi så. Altså, vi bliver også nødt til at tro på, at der er en plads til os. Og det bliver de folk, der går ud til os, også nødt til at tro på. Det er bare lidt hårdt i starten. Vi snakker kun til dig. Ja. Din musik og din og Pernille. Ja, ja. Hvad ved du? Nå, men det er jo ikke gået klar for dem nok, at vi er et band også. Jo, jeg har sagt det til dem. Okay, har sagt det virker bare ikke sådan. Jeg har sagt til dem, vi spiller de her tre sidste job under mit navn, og så tager vi band. Det ændrede sig en lille smule. Det er sagt. Goddag, jeg vil gerne have 2 telefonnumre til London. Og det ene, det er på et selskab, der hedder Rough Trade, R-O-U-G-H, Trade. Det andet, det er BMG. Ja, BMG, det er et pladselskab. Hello, my name is Pernilla. I would like to speak to Jeff Travers. Okay. Ej, vi ser, nu bliver sat igennem til en eller anden kugle. Det er bare alt sammen lort. Okay, do you have anything to write with? Pernilla, P-E-R-N-I-L-L-E. Okay. Bye bye. De der kællinger der. Det var sådan noget, det er ikke godt i dag, og det er ikke godt i morgen. Og nej, han ringer nok tilbage. Spændende at høre, når hovedet ringer. Hej, er det Hansi? Hej, det er Pernille Rosendahl fra Danmark. Okay. Kan jeg ringe lidt senere? Det gør jeg så. Det gør. Hej. Goddag, jeg hedder Pernille Rosendahl. Jeg vil gerne snakke med Per Lindholm. Skal jeg prøve at ringe tilbage lidt senere, så? Okay. Okidoki. Hej. Hej, det er Pernille Rosendahl. Jeg vil høre, om Stephen Hummer er der. Jeg vil gerne snakke med Sofia Stenlund. I would like to speak to Louis Jamieson. Ja, hej, det er Pernille Rosendahl. Ved du hvad, jeg ringer fra Danmark om 20 minutter. Okidoki. Om en 10. Okidoki. Jeg ringer tilbage om et kvarter eller sådan noget. Next week. Okay, thank you. I'll call back then. Okay, bye. Dit dobbeltliv med at være i et band, og så det der med at spille med andre og alt det hele der, der er gået mig enormt meget på. Jeg ved ikke, om jeg skulle have sagt, jamen, elsker du at spille med de andre? Er det dit liv? Er det dit sande jeg? Eller er det bare noget, at du brokker dig over og bare siger, jeg skal bare lige vinde, og så alle andre nu for at høre? Jeg ved ikke, jeg føler ikke, at jeg har været specielt berørt af, at du har skulle alle mulige ting med alle andre bands. Men at jeg kan huske fra øvelokalet dengang, at jeg nogle gange havde svært ved at mærke, at du var der, at jeg kunne mærke, at nogle gange så kom du og gik, og så var det ligesom, at jeg vidste ikke, om du kunne lide sangene, eller altså, jeg følte, at der var et engagement, som var noget. Det er igen den balance, men hvor er man som band, og hvad er der udsigt, og hvad sker der, og hvor er man selv som musiker, og
sker der omkring en. Og man på, hvad det er for et band også, ikke? Der er vildt forskellige strukturer, ikke? Altså, i forskellige band selvfølgelig. Det forum, som jeg kalder et band, altså, det er sådan et af de eneste steder, hvor jeg virkelig føler, at jeg udvikler mig. Mm. Det er blandt de mennesker. Hvis jeg ikke ligesom kan altså, involvere mig med de mennesker fuldstændig ubetinget, altså, det er det, jeg mener, der gør det stærkt. Mm. Altså. Og det kan jeg sige, at det tror jeg simpelthen, man skal have lyst til, for at være med i sådan et band her. Jeg ser det ikke så meget længere lige nu, det gør jeg sgu ikke. Nu skal det dreje sig om Pernille Rosendahl. Pernille Rosendahl udgav for cirka 2 år siden sin første og eneste single. Siden da har hun søgt musikere til et fast band, og det er efterhånden lykkedes. Tim Christensen har haft en stor indflydelse på hendes musik. Jeg vil lige nødt til at spørge en ting først. Tim Christensen? Ja. Er han stadig din kæreste? Nej. Hør ikke. Ja, altså, vi er jo lidt den der kerne, ikke? Vi leder jo efter altså, et nyt medlem til at spille bas, fordi vi vil jo fungere. Vi gider jo ikke bare være sådan en studiebane, vel? Og, nej. Og, eller, ikke? Altså, vi skal have en bassist med, som spiller fedt, ikke? Mig og Emil har været med i det her længere tid, ikke? Okay.
Og så Frederik blev så hyret til at spille en efterårstur sidste efterår, ikke? Og så efter det, så blev han så fast medlem, ikke? Okay. Men det er ligesom at indlemme ham i det her, det var ikke naturligt. Det var simpelthen ikke naturligt, altså. Vi har haft de hårde snakke, ikke? Altså virkelig sådan... Okay. Fået ryddet ud i, hvad der skulle ske, ikke? Og så er vi blevet enige om at stoppe, simpelthen. Fuck, man. Slut. Nu skal jeg spille musik. Jeg har haft det så meget med medlemmer, altså sådan med, hvordan man bliver medlem af et bane og sådan noget, ikke? At jeg tror meget, det er noget, der... Det bliver så andet, og så er det fedt, eller... Ja, så er det ikke fedt, ikke? Jo, jeg forstår, hvad jeg mener, altså. Det er sgu... Det er så vigtigt, altså. Men altså... Det er lidt op til dig, selvfølgelig også, altså, hvad du siger til ideen, altså. Jeg er frisk. Men det bliver cool. Ja, selvfølgelig er det. Der er sådan en eller anden tiger, der har ridset mig på kinden der. Det er hårde ris. Vi har fået et afslag her, hvis der er nogen, der har lyst til at læse det. Kære venner, tak for modtagelsen af jeres CD. Vi har lyttet på den og finder, at det ikke lige er os her og nu. Samspiller jeres tæthed i stilen er fin og som end fed nok, men ret sin egen. Det er sgu da et kompliment. Det er da et kompliment. Jamen, det forstår jeg heller ikke. Vi siger derfor nej tak denne gang. I er altid velkommen. I er altid velkommen. Gerne høre fra jer igen. Det er ikke engang stave, altså. Eller... Hvis I finder nogle lettere idéer med saft og kraft. Åh, står der det? Lettere, ja. Hvad står der? Jeg er altid velkommen, gerne høre fra jer. Hvis I finder nogle lettere idéer med saft... Ja. Det havde jeg ikke engang læst. Det havde du fortrængt siden sidst. Jeg har jo snakket med to pladselskaber. Jeg snakker med Anna Bohls selskab og har snakket med BMG. Og de har sådan set sagt det samme. At de synes ikke, at de synes, at der er meget musik, som slet ikke er færdigarbejdet. Og så siger de sådan rent praktisk, at de vil gerne lave vores første CD, men de vil kun signe mig. Nå. Så. Jeg skal også pisse ham. Hvorfor de ved, at jeg kun har signet dig? Jeg tror bare, at de har totalt skrækslagende for at signe bands og... Mm. Hvad med altså den anden model, som hedder at lave en aftale med et studie, som så får penge, når pladerne begynder at sælge, eller altså, så man indspillet gratis, ikke? Men man ikke skriver under på nogen som helst kontrakt? Altså, grunden til, at vi går til pladeselskaber nu, det er, fordi vi gerne vil have et pladeselskab.
Plus de vil gerne have, der nogle folk, der går ind og siger, vi burde sgu et måned til jer. Der er studiet sgu jer, så der kan I gå ind og slappe af og lave den plade. Ja, ja. Okay, men jeg ringer igen. Det gør det. Hej. Ja, jeg hedder Pernille. Jeg vil høre på morgen der. Goddag, jeg hedder Pernille Rosendal. Jeg vil gerne snakke med Pernille. Okay, ved du hvad, så ringer jeg bare tilbage senere. Det gør det. Hej. Nu er det Birgit, det Bente. Goddag, jeg hedder Pernille Rosendal. Ved du hvad, jeg vil høre, om du havde Henrik Bøvatte der? Han er der ikke. Hvad med Bruno Larsen Bonde? Nå, ved du hvad, hvad tid tror du, jeg får fat på Henrik? Okay, tak skal du have. Hej. Hvornår? Hvis det ikke rigtigt, så jeg prøver i eftermiddag. Gammel klassiker. Hvad siger du? Okay, har du så lav der? Ja, han sidder også med. Ved du hvad, så ringer jeg bare lidt senere. Okay, hej. Okay. Kære venner, tak for modtagelsen af jeres CD. Vi har lyttet på den og finder, at det ikke er lige os her og nu. Kære Pernille Rosendal, tusind tak for CD'en med materiale fra dig og dit band. Som du selvfølgelig allerede har regnet ud, er vi ikke blevet så overbevist om potentialet i jeres musik, at vi tror, vi er i stand til at afsætte det for jer. Lige meget, hvor fanden man henvender sig, så folk, de vil simpelthen ikke røre sådan noget musik her med en ildtang, altså. Mm. Det vil de altså ikke. Mm. Hvis vi går til et lille selskab, så siger de, I skal have et stort selskab, og hvis man går til et stort selskab, så siger de, I skal have et lille selskab. Altså, det er sådan lidt, altså, nå, altså. Det er jo også noget med, at, altså, man skal også bare spille musik, altså, sådan får jeg det lidt stand, altså. Også alt det med nu, at Jacob han ikke rigtig er med. Altså man kan også bare se, altså at der, du kan ikke rigtig tilbyde folk at være i et band. Altså du kan ikke tilbyde folk at sige, stå og spil med os i 3 år. Det er pisse, det er pisse sjovt, det er altså, hyggeligt på Holmen. Altså vi har ikke rigtig noget at... Der er ikke en skid at tilbyde folk, hvis de falder fra som fluer, altså. Mm. Jeg er ved at være så træt af at få så meget pisse modstand, altså. Og så meget... Der er bare, man fornemmer bare ligesom ikke, at der er nogen, der siger, det er sgu fedt det her, og det er sgu, vi tror sgu på, at den her type musik, det har sgu en chance, og folk vil sgu gerne, altså, de vil sgu gerne have det, altså. Mm. Den har vi bare ikke hørt, altså, vi har gået ud fuldstændig med åben sind, og vi har taget imod kritik, og jeg ved ikke hvad, og vi får bare ikke andet end nedtur, altså. Morgen kl. 8 stiger vi trommerne op heroppe. Hvad er det klar? Så vi har jo talt meget om det.
og vi er ret vilde med ideen. Vi har også sendt noget materiale over til en producer i London, som jeg sådan set ikke har samarbejdet med i mange år, men som da Pernille kommer ind og fortalte, hvad det var for noget, så synes jeg egentlig, at han kunne være sjov. Men altså det, jeg synes, der er væsentligt, hvis vi laver en signing med jer, det er jo, at vi har nogle problemstillinger, som vi synes er vigtige. Og der er det enormt vigtigt, at vi har samme analyse. Mm. Fordi vi har sådan set ikke noget problem i at snakke om at lave en signing og sige, okay, men der mangler det og det og det. Vi synes, Stay Tonight er det tætteste på en single, og det er den så vanlige gamle plade, Stay Tonight, det er med symphony, altså, som vi har. Men der er også mange andre gode numre med. Det er ikke noget med, at jeg sidder og synes, altså jeg har det jo ikke personligt sådan, at jeg synes, hits er bedre end ikke hits, altså kvalitativt at lytte på det. Men der skal bare de der handshakes. Og det er sådan set det meget, vi har gået og snakket om internt. Men det har I garanteret også. Vi har snakket sådan noget med, at hvorfor vi føler, at vi skal lave den her plade nu, ikke? Ja. Det er måske blandt andet, fordi vi har prøvet snart i halvandet år at få den lavet. Ja. Og så tager moden til at vente et halvt år mere for at skrive det hit. Den er der næsten ikke. I er jo ikke de første orkester, der har fået at vide pladeskab. Jamen altså, I er pissefede, men det mangler et hit. Altså, det er jo... Altså, vi er meget sultne på at få de gamle ting ud af kroppen, eller de ting, som ligger, som vi stadigvæk synes er fede sammen, ja. Og få dem ned på en skive. Ja. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Også for at kunne skrive videre. Det er helt sikkert, altså. Jeg tror, det som er det største problem, sådan som jeg ser det lige nu, det er, at vi har gået meget lang tid uden at have nogen gulerødder foran os. Ja. Og jeg kan mærke, at det er der, vi som band går i stå, og vi mister tro på, at... Jamen helt sikkert. Det er jo ikke noget med, at vi ikke kan sætte det i gang. Nej. Altså, man kan sagtens gå i gang med at indspille pladen og så videre, arbejde på lydkoncept. Der er mange ting, man kan gå i gang med på pladen, ikke? Man kan bare sige, at vi går ikke ud med pladen, før at alle er enige om, at her er nummeren, som henter. Der bringer West End til Hollywood. Altså, lige snart vi er enige om det, så kan vi sådan set trykke på knappen. Mm-hmm. Vi er enige om, at det er spændende, at vi godt, altså, godt give det et shot, gå videre med forhandling. Det har vi vedtaget. Det har vi jo egentlig også, kan man sige. Yes, Christine. Altså, Morten har ikke tændt helt af på det, men han har ikke stået og sagt, fuck, hvor har I en fed energi, der har han sgu på noget tidspunkt, altså. Altså, jeg har bare fået mod på, efter vi lavede det demo, der har jeg fået mod på, at den plade kan laves i øveren, altså, ja. Eller i et sommerhus, eller hjemme i min lejlighed, eller her, altså. Ja. For 10,5 kroner. Ja. Altså, det tror jeg sgu. Ja, prøv lige at høre, hvor fedt det lyder. Ja. Altså sådan rent psykisk kan man heller ikke klare det meget længere. Altså det kan jeg i hvert fald ikke. Jeg har det sådan lidt, at jeg gider faktisk ikke mere. Mm. Jeg gider faktisk ikke mere. Hvis den plade ikke bliver lavet nu, så tror jeg sgu ikke, den bliver lavet. Altså, hvis jeg vil være helt ærlig. Hvad koster sådan en stukke? Hvad har vi? 20 kilo nu?
vi har mere. Vi har mere? Ja, vi har 25-30 eller sådan noget, ikke? Så har vi jo nogle penge. Hvis man kunne starte produktionen. Det er Pernille. Goddag, hun er struk. Goddag. Det er sgu rimelig latterligt, altså, at det går hen og bliver aflyst igen, altså. Ja, det tror jeg altså, vi må. Også lige få fuldt op. Ja. Men måske skal vi mødes så længe slagplan for, hvad vi gør. Er det ikke en god idé? Gør du ikke det? Ja, er nervøs. Ja. Ja, sådan, det kan jeg også mærke lige pludselig. Ja. Det er noget med altså, at have en helt klar melding, vi giver dem, ikke? Ja. At vi er enige om, hvad det er, vi vil. Jeg har det faktisk sådan, at jeg skal faktisk virkelig se noget entusiasme i dag, før jeg tør finde dem under alle omstændigheder. Ja. Også selvom de siger, at de gerne vil. Jeg synes bare, at hvis han antyder noget andet, hvis han begynder at sidde og fable om 3 måneder og derudaf og efter Jonas' teater og sådan noget. Så synes jeg, altså, så, det ved jeg ikke, så skal vi blive enige om, hvad vi siger. Ja, og jeg kan simpelthen mærke inde i mig selv, bare sådan, at jeg tror, at hvis det ikke bliver nu i den her omgang, så kan jeg ikke love jer med det bane mere. Nej, det altså, har jeg også. Ja. Jamen, og det er heller ikke, altså, det er ikke en trussel, det er en lyst til at gøre det nu, ikke? Ja. Og jeg synes, det handler bare om at gøre det, at tro på det. Men sød skat, du er fandme ikke den eneste, der har det sådan. Nej. Er du altså ikke? Vi er 3. Goddag i morgen. Goddag, Stru. Skal vi ikke have stearinlys? Det er snart 1. december. Ja, nu har jeg jo haft den der. Jeg havde jo i går formiddags der lyttet deres ting. Der er nogle ting, vi lige skal have helt på det rene her. Ikke? Altså, der er et tidspres over projektet, som jeg synes er et pres. Og så synes jeg også, vi skal være enige om, hvad det er for et mål, der er med den her. Det her album, ikke? Og altså, vores mål er jo at vi har ikke en forventning om at gå ud og sælge 100.000 plader eller et eller andet, vel? Men det skal være sådan så, at vi føler, at vi kan arbejde pladen, og der er et potential i at sælge altså minimum 10.000 i Danmark, og at vi kan starte på at sælge det i udlandet, ikke? Det er ligesom... Det er ligesom det, der er min konklusion på det. Og så er der også den konklusion, at det er... Altså for at vi overhovedet skal kunne arbejde det, så er det altså det der gamle problematik omkring singlerne, ikke? Altså vi bliver nødt til at prøve at snakke om, hvordan vi kan løse det problem, fordi at... jeg synes, der er nogen, der er gode, og jeg synes også, der er nogen, der er... Altså sådan musikalsk flotte, men jeg tror ikke, der er nogen radiosingler på det. Fordi jeg synes ikke, det her det er til at sætte i gang, før det hele ligger der, på den måde, I gerne vil lave det på. Det er sådan, jeg har det. Men altså, det er fint at høre. Altså, jeg synes også, at vi har meldt ud, at vi er et band, der har været i gang i mange år. Ja. Og vi har en tung historie, og vi har været igennem mange udmattende processer med alle mulige folk. Ja. Og at vi ikke er indstillet på at gå ind og bruge et år eller et halvt år på ligesom at fange de ting, som du nævner her. Nej. Men det er fint at høre, hvad du mener. Og jeg tror simpelthen, at vi skal hjem og tænke over, hvad det er, vi skal nu. Hvad det næste skridt, det er for os. Ja, men det synes jeg er fair. 100%. Ja.
morgen, det er Pernille. Er du i live? Goddag. Ja, okay. Hej, og tak for mødet sidst. Det synes jeg, det var et fint møde. Ja, ja, det var fint. Ved du hvad, Morten? Jeg tror sgu, at vi gør det her selv. Ja. Jeg synes, det var fint, at vi fandt ud af det, altså, fordi jeg synes ikke, der er nogen grund til at bruge mere tid på det, når man kan mærke, at, vi ligesom er to forskellige steder. Så, ikke? Jo, lad os gøre det. Det er godt, du. Hej. Det her, det kunne vi bare finde ud af for 4 måneder siden, mand. Hvad gør man, hvis man har lavet en fremragende plade, men ikke kan få den etablerede pladeverden til at udgive den? Eller endnu værre, hvis et pladeselskab siger OK på betingelser, som træder godt og grundigt på ens kunstneriske målsætning. Musikbranchens lidt for fikse idéer fik bandet Swan Lee til at gå deres egen besværlige vej. De udgav den første CD selv. Her sidder Jonas, og så sidder Pernille, og så sidder Emil. Så tænker man bare, Jonas, Pernille, Emil. Swan Lee. Nå, det der nummer, de spiller på radioen hele tiden. Swan Lee, det er jer. Rigtig hjertelig velkommen. Tak. Godmorgen, Swan Lee. Jeg har lige læst, at I har investeret 300.000 i at udgive jeres album. Et af de bands, der har valgt at tage sagen i egen hånd, det er Swan Lee. Som jeg så til gengæld har været med til at vælge som ugens uundgåelige. Takket være en arv på 300.000 kroner, startede bandet sit eget pladeselskab og udgav sit første album. Der var ikke rigtig nogen pladeselskaber, som ville have os. Man vil redde sin musik, så er det en måde at gøre det på. Vi er ikke bedre på de andre store selskaber eller noget. Vi er glade for, at vi har taget den beslutning om at gøre det selv. Vi har små 300.000 at svømme, og de skal lige i kassen først. Det er rigs egen røv, hvis du ikke får solgt den plade. Festivalen er ikke kun for store stjerner på orange scene. Der er også plads til de stjerner, der ikke er så kendte endnu. Danske Swan Lee er på vej. I dag er deres debut på Danmarks største musikfestival. Det er den mest fantastiske bandfest på den her jord. Vi vil gerne sige tak til den her vores hjerte.